en Village. Ej, hey, hvor lækkert. Hallo alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en episode inden for min sommerserie. Og oh, det er stadig dårlig vejr udenfor. <laughs> Eller det ved jeg ikke. Der var nogen af jer, der skrev sidst, at det faktisk var godt vejr. Der var også nogen af jer, der trollede lidt, fordi jeg var sådan, okay, det er godt vejr, men det er fordi, jeg er på ferie. Haha, ha, ha, du sidder bare hjemme i dårlig Danmark. <laughs> men der var nogen af jer, der skrev, at det var godt vejr. Men det kan godt være, det er, fordi, jeg var bor på Sjælland, og der var skødt vejr herovre. Det har bare været dårligt vejr hele tiden. Der var overskyet, og så det regnede, og så det var Været... Ja, det har ikke været rart. Der skal vi bare noget solskin. For vi sådan virkelig er i sommerstemning. Men når jeg sidder og spiller det her spil, så bliver jeg dejlig i sommerstemning. Fordi herinde, der er vejret Altid godt. Jeg tror faktisk ikke, det har regnet overhovedet endnu. Det er også lige meget. I dag skal vi lave et par små ting. Og det første, vi lige kigge på, det var, at jeg snakkede om i sidste episode, at jeg ikke kunne lave et enchantment table. Fordi jeg ikke havde fundet nogen køer. Men, <laughs> der var faktisk ikke endnu, der pointede det ud, eller skrev det til mig. Men jeg var da kommet lidt i tanke om, at jeg gik i et kæmpe biome, hvor der var heste over det hele. Så selvfølgelig kunne jeg bare få ledet fra dem af. Så øh, jeg nakkede faktisk ikke engang en hest. Jeg var hen og en ko, heldigvis da. Eller, Okay, det er også en lille smule mærkeligt at sige heldigvis, fordi... Okay, jeg kommer lige til at tænke på noget. Jeg umiddelbart vurderer, jeg er en hestlivs højere end en kors liv. Jeg ved ikke hvorfor. Fordi jeg har ikke engang sådan noget hest som kæledyr eller noget. Det ved jeg ikke. Det kan godt være, at det er bare fordi, vi bruger det som produktion. Sådan i dagligdagen der bruger vi jo kød til produktion. Og det er man bare blevet vant til. Det ved jeg ikke. Jeg har sagt, det var sådan en god og fik noget led. så jeg har en... vi kan lave en båd. En bog. Så vi har lyst til det, og det vil vi rigtig gerne. Fordi kan vi lave en bog, så kan vi lave et enchantment table. Sådan der. Og sådan der. Bum, Så har vi det. Jeg ved ikke rigtig, om jeg vil have mit armor til at skinne endnu. Men nu kan vi i hvert fald, når der er, de får nogle flere bogreoler og sådan noget, så kan vi... Øh, kan vi pickaxen, og vi kan interne skovlen og alt sådan noget, så det går en del hurtigere Så vi kan grave nogle sten Men, en ting jeg godt kunne tænke mig at lave, det var, jeg spurgte i sidste episode omkring mad i den her modpack. Og der var mange af, der skrev, at du skal i gang i at farme. men jeg er lidt i tvivl om, hvor jeg skal starte med at farme. Prøv at, nu, nu, du larmer. Så, nu, jeg rammer ikke. Det er også det. Den får lov til at leve. <laughs> Nej, nu kan du larme igen. <laughs> men der var også nogle af der skrev, at jeg kunne lave sådan nogle form for traps her. Så der er sådan en fish trap, som jeg kan lave på følgende med. Så jeg skal lige have lavet en fiskestang. Og jeg tror, jeg har noget string, det har jeg. Jeg var nede af den der mineshaft i sidste episode, så jeg burde også have noget string. Jeg skal lige have noget nogle kister. Så vi, laver var tre. Har jeg mere tre, det har jeg. Og jeg har ikke mere mere tre. Okay, men det her det burde også være nok. Så vi laver tre kister, og vi skulle lave nogle fiskestænger. Øh, dem tror jeg også bare, at vi skulle bruge tre af. Skal man ikke bruge en til hver? Så se, jeg på lige på at kigge. Jo, man skal bruge en op i midten, og så skal man bruge Øh, et stykke string Nej, tre stykker string Sådan der Vi skal faktisk lige gøre sådan der måske Haha, så har vi den Okay, så vi kan lave Tre af dem her Og det tror jeg umiddelbart er nok Jeg ved ikke hvor meget mad de giver Og hvor, om de fisk Den fanger, og om vi overhovedet kan spise dem Jeg tror vi kan fange øh, alle de her forskellige fisk Og jeg ved ikke hvad man så lige gør ved dem Skal vi se Dem kan man bruge. Nå, dem kan man så bruge til at lave mad Okay, så den ene gang sikkert vi bare kan smide dem i ovnen Men så kan vi lave nogle af de her retter og, og, så gøre noget, noget smart. Når man kan lave dem til en normal fisk, og så kan man spise dem, hvis man koger dem i ovnen. Eller altså, steger dem i ovnen, hvad man end gør. Ja, okay. Whatever. Det kan, vi, det kan vi altid finde ud af. Nu prøver jeg at sætte et par stykker af dem her i vandet. Og så kan vi uanset tjekke i slutningen af episoden, om de virker. Så vi sætter en, øh, vi sætter en herinde på, på det lave. Og så kan vi herude i åen, der kan vi også sætte et stykker. Jeg ved ikke, om de skal være ude i havet. Om, om spillet ligesom registrerer der er en forskel, at det skal være ude i et ocean biome Men Nu prøver vi at sætte ind i den her flod Åh, oh, der er en fisk! I, ko, kom ind i min fishtrap! er fanget! Jeg ved ikke engang, er der sådan en øh, Der er sådan et, øh, et En lille ting her Jeg ved ikke, om man skal putte noget her ind Det kan godt være, man skal det Eller også er det bare her, hvor fiskene kommer hen Jeg ved altså ikke helt, hvordan de fungerer Nu prøver vi bare at sætte den <laughs> Og så øh, Og så håber vi på, at der sker noget Og hvis der ikke sker noget Så skal jeg nok have noget mading herinde jeg ved bare ikke lige, hvad... Nå, jeg skal nok have det her. Ah! Okay, så jeg skal bruge det her som mad, ikke? Så et stykke string og... Nogle former på fisk. Men hvordan får jeg fisken til at starte med? Det er et godt spørgsmål. Nu prøver vi bare noget, og det er godt, hvad det ikke virker. Men <laughs> nu prøver vi bare lige at stå og fiske. Og så forhåbentlig kan vi lige fange en fisk eller to, og så kan vi lave dem om til det der fiskbait. Og så kan vi prøve at fyre det i de der traps, og så har vi forhåbentlig mad til resten af serien og alt sådan noget, <laughs> efter et tid. Så vi ikke hele tiden behøver at gå ud og skaffe nyt mad. Men jeg snakkede også om en anden ting i min seneste episode. Og jeg snakkede om hele det her med, øh, oh, ja, yeah, man kan godt fange dem her. lækker, lækker lækkert. Og hvad kan jeg så bruge den til? Ja, også, øh, dem kan jeg godt smelte, hvis jeg har lyst til det. Okay, men vi laver om lige ind til det der bait til at starte med. Prøv at se, hvad om det er, vi kan fange noget. Men i min øh, seneste episode, der snakkede jeg lidt omkring det her med sommerferiemål. Og jeg nævnte, at en af mine mål, det var lidt at, at træne en lille bitte smule. Øh, jeg var gået sådan gået i gang med at løbe træne en lille smule. Og der var mange af der sådan skrev, hvorfor løbetræner du? Du skal jo ikke tabe, <laughs> tabe kilo eller sådan et eller andet. Og, og, og nej, det, det, er heller ikke det formål med at løbetræne. For mig i hvert fald. Øh, fordi jeg er forholdsvis tynd i forvejen. Så det vil ikke give nogen mening at prøve at tabe flere kilo. Jeg gør det egentlig bare, fordi jeg synes, det er hyggeligt. Og fordi jeg gerne ved i god form. Fordi selvom man er tynd, så er jeg ikke nødvendigvis den bedste kondi i hele verden. Så det kunne jeg godt lige tænke mig at forbedre en lille smule. Nej, hvor det smukker, er det smukt ved den solnedgang. Og vandet, det ser sådan næsten helt realistisk ud. Og jeg ved faktisk ikke engang, nu er jeg ikke nogen ekspert på området, så I, må, altså, I skal ikke lytte til alt, hvad jeg siger, og bare tage det for gode varer. I skal nok tjekke op på det. Men jeg tror, det er svært at tabe sig kun på at løbe. Hvis det er, man overhovedet ved det. Fordi jeg tror, selvom jeg løber måske en 5 eller 7 km hver anden dag, Lidt afhængig af hvilken rute jeg tager Ej, jeg ved ikke fanget den der Fordi jeg lige skulle stå og snakke Jeg skal lige hen og sove også Så tror jeg stadigvæk I det store hele Så er det måske et par gifler Eller sådan et eller andet Jeg forbrænder på sådan en løbetur Hvilke altså det spiser jeg ret hurtigt ind igen Jeg tror hvis man skal tabe sig Så skal man nok starte et andet sted Og selvom det er et meget sværere sted at starte Så skal man nok starte med kosten Kunne jeg forestille mig Ja yeah. Men anyway, jeg vil bare jeg vil gerne lige pointere, at jeg er bare løbetræner, fordi jeg synes, det er, det er hyggeligt nok og afstressende. Det der med at komme lidt udenfor, få noget frisk luft, og bare lige øh, samtidig også prøve at se, om jeg kan komme lidt i god form. det synes jeg er meget hyggeligt. Nå, men jeg prøver lige at fiske videre her, og lige fanger. Jeg har fanget to. Jeg skal have en til, så kan jeg lave noget af det der bait der. Åh, oh, hvad? Hvad gjorde jeg der? Jeg, jeg trykkede på en knap. jeg zoomede ind. Jeg aner ikke, hvad jeg trykkede på. Super. Nå, jeg fisker lige en lille smule videre. <håh> så fik jeg fanget et på fisk. Og oh, nu kan vi lave det dejlige bait. Og jeg har faktisk gået og steppet videre. For jeg har også lavet noget green bait, som man kan bruge til sådan nogle dyre traps her. Så jeg har sat, jeg sætter en trap herude i det åbne. Jeg ved ikke jeg lige, hvordan man gør med det her. Men nu sætter vi en herude. Og så har jeg sat en ind i skoven. Så kan vi ligesom se, hvad der fungerer bedst. Det er ikke som sådan en skov, det her. Men det er bare en lille, lille sådan overdækket ned. Forhåbentlig jeg har jeg gjort det rigtigt. Og så prøver vi også lige at gå ud og sætte bait ude i de andre fælder herude. Ude i vandet. I denne episode var det egentlig meningen, og oh, jeg har også startet på at bygge huset herovre. Det kan jeg lige vise jer bagefter. Men i den episode var det egentlig meningen, at jeg godt kunne tænke mig at snakke lidt omkring det der med gymnasiet. Men jeg tror lidt, at jeg kommer til at dedikere en hel episode til det. Fordi jeg kunne godt forestille mig, at det kommer til at tage et stykke tid. Jeg spurgte i det sidste episode, om folk gerne vil høre om det, og det virkede som om, at der sådan er nogenlunde positiv stemning omkring det. Og jeg kan sådan lige komme med en, en lille teaser mere på, hvorfor jeg gerne vil snakke om det. Fordi jeg havde, da jeg startede gymnasiet, eller før jeg startede gymnasiet, øh, havde jeg ikke rigtig haft en storebror eller en storesøster eller noget, der er gået i gymnasiet. Så jeg vidste ikke rigtig meget om, hvordan gymnasiet var struktureret. Håber jeg har gjort det rigtigt, det der. Håber de fanger de et eller andet. Jeg vidste ikke rigtig så meget om, hvordan det var struktureret. Og jeg vidste ikke rigtig om, noget om, jamen, hvad skal man vælge af fag, skal man vælge det man er god til, eller skal man vælge det man godt kunne tænke sig at blive bedre til, eller hvad man synes er sjovt og sådan et andet. Så det kunne jeg godt tænke mig at snakke en lille smule om i, øh, i næste episode. Men øh, det tager vi lige der. Det jeg har bygget her nu, det er en form for plantegning af mit hus. Og jeg har ligesom prøvet, øh, jeg overvejer lidt hvilke størrelsesforhold jeg skal bruge, men jeg tror det her det er stort nok. Øh, forhåbentlig det er det stort nok. Fordi vi kommer over til at indrette det med mange af de her møbler. Øh, forhåbentlig er der mange forskellige møbler og sådan noget. Det virker som om, der er ret mange forskellige møbler. Jeg ved ikke, er der et toilet? Der er ikke noget toilet. Jo. Ellers så er det... Nej, der er ikke noget toilet. Okay. Det må vi lige få bygget så. Vi kan lave noget med hoppers eller sådan noget andet. Men der er mange af de her bogreoler og sådan noget, og de fylder kun en blok. Så jeg tror, vi skal holde det sådan forholdsvis småt øhm, rummet. Og de ting, vi bygger. Øh, og det er sådan en lille smule, øh, det er sådan meget renaissance de ting, der er her, hvilket giver meget god mening i forhold til navnet på modpacken. Øh, mit hjem er måske nogle steder var sådan en lille smule mere moderne, så det kan godt være, at det bliver en lille smule svært at, at få gjort det sådan en til en med, hvordan det ser ud i mit hjem. Men øh, ja, vi, vi gør vores bedste. Det skal nok blive godt. Men jeg kan lige prøve at vise jer lidt rundt der. Så det herude, det bliver haven. Og jeg tror, vi fjerner den der sø, for jeg har ikke nogen sø i min have. Så den fjerner vi på et tidspunkt. Og så går man ind herover, og så har vi en træ, og vi har en gang, og vi har herinde er der sådan en lille kontoragtigt noget. Og så har vi min lille og vi har et toilet og øh, soveværelse. Et køkken, bryggers og mit værelse. Haha, som jeg allerede har set, hvordan det ser ud. Så det er ligesom mening, og så har vi også en baghave herude, som vi også lige skal have fået bygget. Og indrettet. Og gjort ting og sager ved. Ja. Så det er nogle eller planer. Jeg har lavet ud af de her commenters blogs Jeg er dog lidt i tvivl om noget, for jeg ved ikke, hvor højt, vi skal lave det jeg har lavet nogle flere. Lige nu har jeg bare gjort det en højt, fordi jeg bare lige vil se, hvordan det ser ud. Men jeg er lidt i tvivl, om vi skal gøre det sådan tre høj. Fordi, altså så kan vi godt få nogle vinduer her. Øh, men så bliver vinduerne jo nok, hvis det kun bliver tre højt, så bliver vinduerne... Øh, hvis vi forestiller os, at der er et vindue her. Så bliver de kun to høje. Spørgsmålet er, om det er højt nok. Men når man det er bare, hvis man gør den en højere, Prøv at se, hvis det er, at vi gør det så højt her, Skal se, fjerner vi lige med igen. Hvis vi gør det fire højt, så er det godt, at det bliver for højt. Men det kan også godt være, at det er okay. Øh, vi prøver lige noget. Jeg prøver lige at rejse mig op og se, hvor høj jeg er i forhold til vinduet. Hmm, jeg tror umiddelbart, at det der det er bedre. Fordi... Ja, jeg ved det er ikke rigtigt. Ja, det kan også godt være, at det der fungerer. Ja, jeg er lidt i tvivl. Ej, det, jeg tror, det fungerer bedst med 3 højt. Og så laver vi taget heroppe, så vi kommer nok til at have det Så vinduerne er hernede Og så bliver Det bliver taget lige så højt Ja yeah. Det bliver en lille smule svært mm. Jeg lidt stadig lidt tvivl om hvad man skal gøre ja, jeg, jeg tror det her er den bedste måde at gøre det på Gør det sådan her <laughs> Allerede nu er jeg ikke helt, helt sikker på hvad jeg skal gøre Også fordi så kommer døren til at være hernede Og så det herude det er ligesom sådan Der er ikke rigtig ligesom sådan en gavl Men det er ligesom siden af huset og taget og sådan noget. Vi har fladt tag vores hus, så det bliver en lille smule nemmere at bygge. Nå, men det er sådan, øh, det er sådan jeg nogenlunde har, har lavet en øh, plantegning af lige nu. Det vi så skal gå i gang med nu, det er jo, at vi skal finde ud af, hvordan afledes vi får bygget de forskellige rum. Og hvad vi skal gå i gang med. Og jeg ved ikke, om vi skal starte med haven først, eller om vi bare skal starte med nogle af rummene. Og jeg er en lille smule i tvivl. Vi kunne måske starte med at skaffe nogle ressourcer til rummene. Det vil måske ikke være helt dumt. Jeg tror jeg lige, at jeg kigger den her øh, menu lidt en lille smule igennem. I forhold til, til hvad der vi skal starte med. Skal vi starte med at bygge mit værelse? Det kan vi godt, fordi det ved vi, hvordan vi ser ud. Og jeg sidder herinde. Jeg har ikke lige fået taget billeder af hele mit hus endnu. Øh, så altså, jeg ved ikke, jeg, jeg kan ikke helt huske, hvordan det rummet ser ud og sådan noget. Så øh, jeg tror, vi starter med mit værelse. Det er det herovre. Så jeg skal lige have fundet ud af, hvad for nogle blocks, der lige passer til det lille ændring i planerne. I stedet for, at vi prøver at bygge et værelse ad gangen, så tror jeg simpelthen, det er smartere, hvis det er, at vi prøver at gå ud, Tager ud på udflugt og samler ressourcer, og så kommer vi tilbage igen med en masse ressourcer, og så kan vi bygge huset. Det tror jeg er smartere. <laughs> Sådan, så vi kun skal samle små ting sammen, når det er, at vi endelig går i gang med byggehuset, så vi ikke hele tiden skal løbe frem og tilbage med eneste gang, vi skal lave et nyt værelse. Fordi, ja, det er vi ikke styr på. Så vi tager på eventyr det tror jeg simpelthen kan blive super spændende. Og oh, jeg har undersøgt det lidt. Og det viser sig, at der er sådan nogle backpacks her, man kan lave. Der er både sådan nogle store nogle. Øh, hvordan laver jeg dem? Press shift. Dem vil vi gerne have. Jeg aner ikke, hvordan man får dem. Super. Godt nok. Vi laver de små her. Det er nok... og øh, der er også nogle medium. Det kan man heller ikke lave, åbenbart. Nå, vi laver bare de små. Og vi skal bare bruge noget læder. Og vi skal bruge otte stykker, så jeg kan lave en. Okay, hvor meget plads er der i sådan en? Der er... Ah, der er faktisk rimelig meget plads. Okay, så er der lige så meget plads i sådan en, som der er. Der er faktisk mere plads i sådan en, end der er i hele mit inventory. Så det er, det er meget fint. Og hvis der vi lige kan finde en, en hest mere... Ej, der er en, Ej, der er dem selvfølgelig. Hvis der vi finder en anden hest måske, så kan det være, at vi lige kan låne et stykke leder der også. <laughs> hvis vi spørger den pænt, så kan det godt være, at vi lige kan låne. Ej, vi skal have en masse mad med på turen. Og jeg skal nok lige have lavet en økse af diamant også. Ja. Yeah. Skal se, det kan godt være... Mm, jeg kan bare ikke have din fordi jeg ikke de har... Bookshelves til det. Fordi det kunne være lækkert nok at have en hurtig økse, eller en hurtig pickaxe, eller sådan et andet. Og en hurtig skål. Men jeg kan ikke have din en endnu. Så det må vi lige vente med. Jeg kan tage det med dog, hvis der vi finder... Jeg tager det med, for hvis der vi finder et... Øhm, en village, eller sådan et andet. Så kan vi... Så kan vi gå derhen. Jeg skal se, jeg lægger også noget mad derinde Sådan der. Så kan vi gå hen til den village, og så kan vi En uh, Interne derinde, hvis der er nogle bookshelves Det tror jeg ikke er en dårlig idé Okay, der er andet jeg burde have med på den her tur uh, Jeg tror det ikke By the way, alle de her ting jeg har herinde <laughs> Det er sådan en ting jeg går og finder Når det er jeg slår i græsset Eller jeg cutter et træ ned eller sådan et eller andet <laughs> Og jeg har ikke rigtig lige nogen idé om Hvad alle ting det gør <laughs> Men det må, det må være sådan Skal så vi se, er der blevet fanget nogle dyr? Det er der ikke. Okay, så det kan godt være, at det ikke virker. Det kan også godt være, at jeg bor en forkert mad, ikke? Eller form for, for bait. Ja, der er heller ikke blevet fanget noget herinde. Okay, super. <laughs> Lidt uheldigt. Jeg ved ikke rigtig lige, hvad jeg skulle fange. Om, om der bare kommer en, en ko, der bliver fanget derinde. Eller hvad det er for nogle dyr, der er vi prøver at, at fange med de der. Men det, det venter vi lige med. Er der noget i min fiske? Der er der. Okay, så der er blevet fanget fisk. Og jeg er ret overbevist om, at jeg lagde... Det jeg ikke øh, et stykke, øh, øh, hvad det, to stykker og øh, bait in. Det tror jeg, jeg gjorde. Og man får to fisk ud af to stykker bait. Og det tager... Hvor, meget, hvor mange fisk brugte vi? brugte tre fisk på at lave otte stykker bait. Så det er, det er meget smart. Bortset fra, når der kommer en pufferfisk, som vi selvfølgelig ikke kan spise. <går> så er det ikke så smart. Kan jeg lave den om til normal fisk? Det kan jeg. Åh. Oh. Og jeg kan også lave dem her om til normale fisk. Det tror jeg faktisk heller, vi vil. Fordi så stakker de. Ja, det kan vi godt lide. Okay, så det er, det er ikke dumt det her. Det tager med på vores rejse. Jeg tænkte lidt... Øh, øh, mig selv i tunge, Det var dumt. Jeg tænkte lidt på, at... Åh, øh, oh, der er en blæksprutte. Hvad kan vi gøre med den? Den kan vi lave til... Åh... Oh, vi kan købe den. Eller smide den i ovnen. Det vil vi gerne. Øh, men jeg tænkte lidt på, at øh, jeg har nog stadig nogle spørgsmål tilbage fra min single episode, jeg lavede for et stykke tid siden. Så den kan vi eventuelt begynde at svare på nogle spørgsmål derfra, når det er, vi tager på tur her. Skal vi se, kan jeg smide den her i ovnen også? Det kan jeg. Det bliver spændende at se, hvad det bliver til. Det bliver sikkert til et eller andet, der ikke stacker. Vi smider lige det, det her i ovnen også. Hernede. Bum. Skal vi se. Det bliver til. Okay, hvor meget mad får vi ud af det her? Kan vi se det? Vi får en halv hunker bare ud af det. Hvad får vi ud af den her fisk? Der får vi en hel. Okay, så vi skulle have lavet den om til en fisk. Det var det dumt. Hvad får vi ud af den her? Har jeg også lavet noget dumt her? Skulle det også have været en fisk? Ja, der får vi også kun en halv. Okay, super. Men først også to af de der andre, får vi det med her. Der får vi kun en halv. Haha, så er det godt, hvad det kan betale sig. Det ved jeg ikke, om det kan. Nå, jeg laver lige det her med færdig. Og så tager vi på tur. Men jeg finder også lige nogle spørgsmål. Og oh, vi skal også have seng med, så vi kan sove. Jeg finder også lige nogle spørgsmål. og smider dem op. Og så kan vi begynde at svare på de spørgsmål, der er til over os for Lars Ask me. Hvis der I har andre spørgsmål, I godt kunne tænke, at tænke at ja, høre et svar på, så kan I skrive dem ned i kommentarerne, og så kan det være, at jeg tager dem med. Så vi går og svare på spørgsmål, mens der vi tager på eventyr. Det er ikke en dum blanding. Er du klar, Mester Hest? Det tror jeg nok lige. Vi har stadig ikke rigtig fundet på et navn til den her hest, men omvendt, vi overvejer også lidt at skifte den ud. Men jeg tror ikke, vi skifter den ud. Nu kører vi bare med, at vi ikke har den hurtigste hest i hele verden, og vi er glade for den. <laughs> Nej, vi skulle have et æsel, jo. Vi skulle have testet tilbage. Åh, oh, det er en svær beslutning. Nej, vi, vi tager, den her hest. Den er, jeg er blevet dejligt glad for den. <laughs> og selvom den ikke kan lide mig og prøver at gå væk fra mig hele tiden Så er jeg blevet dejligt glad for den Og nu tager vi den altså, skal vi se Kan du finde ud af at hoppe over det her? Hååå, det er nej, okay, super <laughs> Planen er lidt bare at finde så mange forskellige øh, træer Og så mange forskellige slags sten og alt muligt som overhovedet muligt Og så øh, så kan vi gå tilbage Og så kan jeg altid plante nogle flere af dem Og så kan jeg, øh, så kan jeg finde ud af om det er noget jeg skal bruge i mit hjem Eller ej, når der skal bygge det er en ganske det Okay, men lad os tage nogle spørgsmål her, mens det er, at vi er undervejs. Så Liz Simonsen spørger, hvis du skulle have hovedrollen i en film, hvilken skulle det så være? Øhm, altså... <laughs> nogle gange, af og til, <laughs> inde på prison-serveren, så er det jo sådan, at jeg bevæger mig ud i skuespil. Ja, det er eksempelvis, et, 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 faktisk nok det bedste eksempel, det er, da støde. døde, <laughs> der... Der øh, måtte jeg jo lige komme med det bedste grød, jeg overhovedet kunne finde på Og øh, jeg er jo en yderst kompetent skuespiller Nej, <laughs> det er ikke. jeg ikke Jeg er nok den dårligste skuespiller i hele verden Så jeg tror lige meget hvilken rolle jeg vil få, så vil jeg nok bare ødelægge filmen Så jeg tror, jeg skulle nok bare være med i den <laughs> film, som var dårligst i hele verden Ja, den vil jeg gerne være med i Fordi så er der kun en chance for, at jeg kan gøre den bedre Eller endnu værre Men så er det ligesom forventeligt Jeg vil helst ikke være med i en stor film og jeg tror aldrig rigtig, jeg har haft drømme om at være skuespiller, eller blive det på noget tidspunkt, fordi det er jeg bare ikke særlig god til. <laughs> så, øh, så det er, ja, yeah. jeg vil nok bare ødelægge alle film, jeg rørte, Så jeg, jeg, jeg tror ikke, at, øh, at det vil være mig. Jeg vil nok bare holde mig væk. Men nu spørger, men du er Blev du student i år, og hvilken farve hue havde du på, hvis du blev student? Jeg blev student i år, og jeg havde en rød huge. Hør, den da, rød hue, STX, sådan skal det gå <laughs> Og øh, man kan godt vælge nogle andre huer, der er vel, det er oh, jeg kan ikke huske alle farverne, det må I ikke sætte mig op på Men også bare som øh, STX'er, så kunne man godt vælge at få, hvis der man har 5A niveau fra, så kan man få en øh, sådan blot, nej et øh, sort bånd Og det er vist også noget med, at man kan få en sort hue, hvis man er den første i sin familie, eller sådan et eller andet, der er blevet øh, student Så tror jeg også godt, der er sådan en eller anden med, med man også kan få en sort hue eller et sort bånd Eller et eller andet øhm, Og ellers så kunne man vælge <laughs> der man bestilt i det her Så er der sådan nogle uh, leopardhuer, Som uh, nok er det Omtrent det grimmeste Jeg har nogensinde har set i hele verden <laughs> Og alligevel var der nogen der bestilte dem Fordi Jeg, jeg ved ikke hvorfor <laughs> de, de ville jo bare gerne være øh, Være speciel Eller se anderledes ud Eller have opmærksomhed Eller sådan et eller andet Fordi det var <laughs> Det var, de var, de var ikke ligefrem De øh, pæneste huer i hele verden Men men Ja de, Man skal alligevel bare have dem på De der ja, øh, max en uge eller sådan et eller andet. Så, så det er ikke så specielt. Okay, det er Dark Oak, det her. Ah, var er det også det tre jeg fik? Det var også tre jeg fik. Okay, så har vi sådan en sapling. Det er slet ikke dumt det her. Skal se, vi skal nok lige sove, inden der vi fortsætter meget videre. Fordi det er begyndt at blive lidt sent. Så er hesten. Ikke løb væk fra mig. Ikke had mig og løb væk fra mig, mens der er lige de sover. Det vil være rigtig dejligt. Mathias Horn Krav spørger Tesla versus Ferrari. Mm -hmm. Så <laughs> en superbil eller en super miljøvenlig bil. Ej, Tesla faktisk er faktisk også sådan en fed nok bil. Jeg tror... Altså, jeg vil ikke rigtig øh, råd til at køre i nogen af dem, tror jeg. Af <laughs> den, øh, den triste sandhed. Skal vi også tage det her med? Det er sådan lidt dødt træ måske. Skal vi tage det med alligevel? Deadwood. Det hedder også bare Deadwood. <laughs> vi tager det med alligevel. Det kan godt være, at der er noget inde i mit hus, der er dødt. Hvad ved jeg? Vi tager det med. Kan jeg lave det om til nummer 3 Det kan jeg ikke. Okay, så jeg kan kun bruge det i den her form. Vi tager det med alligevel. Det, det, kan godt være, at vi kan bruge den til et eller andet. Øh, Men jeg ved det ikke rigtigt. Jeg tror ikke, jeg vil have råd til at køre nogle af dem. Hvis det, vi nu bare forudsatte, at jeg bare vil få bilen gratis. For jeg har ikke råd til at købe nogle af dem. Det er, uh, det er to dyre biler. <laughs> så tror jeg... At hvis jeg også fik betalt benzin, så tror jeg egentlig helst... Jeg vil have en Ferrari. Der er også lidt mit svar ved at sige benzin. <laughs> men så tror jeg helst, jeg vil have en Ferrari. Fordi jeg kunne godt tænke mig at bare have en. Sådan et par år Og bare prøve at se hvordan det er At køre i sådan en og øh, Også bare sådan se sådan reaktion på at man har en varaje Men jeg tror Hvis jeg skulle vælge en bil På den lange bane Hvis det var sådan At jeg skulle vælge Mellem de her to biler Og jeg kun måtte have En Tesla resten af mit liv Eller jeg kun måtte have En varaje resten af mit liv Så tror jeg helst Jeg at have en Tesla Fordi den er sådan Lidt mere all around øh, Bil Men det er bare det der Der er vist kun Åh oh, nu er jeg ikke En helt stor bilnørd Men det er vist kun s modellen der er blevet udgivet i Danmark. Jeg ved faktisk ikke, om der er blevet udgivet andre modeller. De har også... Ja, jeg, jeg tør ikke at nævne navn. Fordi jeg får sikkert bare modellerne forkert. Men de er begyndt at lave nogle prototyper på nogle andre også. Og måske de allerede har, har andre biler ude i andre lande. Men det er vist kun S-modellen, der er ude i Danmark. Og den er sådan lidt... Altså, den er fed nok. Men der må godt være lidt, øh, lidt flere valgmuligheder. <laughs> synes jeg. Bare sådan, så man ikke alle sammen kører den samme. Jeg synes, der er sindssygt der har en Tesla. Måske også på grund af, at der vil komme den, øh, den afgift på den. Så folk var lige lidt hurtigere med nu. Det skulle være nu, hvis man skulle have en. Ja, det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg vil øh, vælge en Ferrari på den korte bane, Tesla på den lange bane. Det vil nok være mig. Mads Nielsen, synger du i badet? Hvis du gør, hvilke sange synger du i badet? Over det her, øh, det er sådan en meget nice stykke træ, det her. det, er sådan, det kan jeg godt lide. Det er heller ikke helt dumt. Og vi skal også kigge efter sådan nogle, øh, nogle, nogle øh, bygninger og sådan noget. Det er vist noget med, at jeg gik forbi et par stykker til at starte med i min første episode. Og der var nogen der skrev, at hey, du skal bare nag dem der, fordi så øh, bare grave dem ud og sådan noget, for der kan være kister med alt muligt god Så det må vi ligesom ikke holde øje med. Men om jeg synger i badet, jeg synger ikke i badet. Jeg er en elendig sanger, og jeg prøver at synge så lidt som muligt. Det er ikke altid, det går godt, for eksempel hvis jeg livestreamer eller noget, så, så nogle gange, så begiver jeg mig alligevel ud i det, og det, det burde jeg stoppe med, fordi jeg tror, jeg er pænt irriterende at høre på, når jeg synger. Men jeg synger ikke som sådan rigtig i badet. Jeg tror, når jeg er i badet, så tænker jeg. Jeg finder tit på sådan et, eller andet, sådan et eller andet, der er sket i løbet af dagen, og så tænker over det. Eller hvis det er et eller andet, jeg skal i løbet af de næste par dage. Så tænker jeg, okay, hvornår skal jeg det? Hvad er min tidsplan? Nej, det er bare ok, det er bare ok. Okay, det gider vi ikke. Og der er en gris, skal vi nakke den? Ej, jeg tror måske, at vi har nok mad lige nu. Men jeg kan godt, at vi fortryder det på et tidspunkt. Hvis vi begynder at sulte, så fortryder at vi, at vi ikke den gris. Men nu lader vi den leve. Satans gris. Men så står jeg bare sådan og tænker på, hvad det er, jeg skal i løbet af ugen. Eller sådan prøver at planlægge. Det er, det er lidt det, jeg bruger tid på, når bad. Og oh, det er sådan nogle her saplings. De ser nice ud. Willow saplings Okay Slet ikke dumt Så har vi også en med så Skal vi smide dem ind i vores øh, backpack her Så har vi lidt af hvert yep, yep, yep. Det er det, vi har indtil videre Okay så kan vi altid tage tilbage og plante dem Spørgsmålet er bare om jeg kan plante en enkelt dark oak sapling Det ved jeg ikke Det var alligevel ikke så langt væk fra der hvor vi boede Så der kan vi godt gå tilbage og hente det Hvis det skulle være Det, øh, det går nok øhm, Skal vi tage et spørgsmål mere Det kunne vi godt Thomas Linø spørger hvad vil du helst? Altid sige sandheden eller altid lyve? Mm, jeg tror umiddelbart, at jeg vil... Åh, oh, det ved jeg ikke. Jeg tror umiddelbart, at jeg vil altid sige sandheden. Det, det, tror jeg vil være sådan mit svar. Også fordi det prøver jeg lidt på. det er ikke... Og Skal, vi også tage det? skal vi tage sten med tilbage? Ja, ah, det kan vi også godt. Vi kan godt lidt mine lidt forskellige sten. Det kan være, at jeg ikke finder det her igen. Marble, det tror jeg sikkert er sådan noget, vi har brugt ret meget. På trods af, at der ikke er så meget vidt i mit hus, så er det bare en pindblok blok. det er nok en blok, jeg har brugt rigtig meget, hvis jeg bare skulle bygge et hus. Okay, vi mangler lige lidt af det øh, men Hvad var jeg i gang med at sige? Jeg var i gang med at sige, at Jeg prøver så vidt muligt At sige sandheden, altid øh, og har sådan Især de seneste år prøvet at efterleve det så meget som muligt Og jeg kan ikke huske sidste gang, jeg har lovet Det er lang tid siden Og det har sikkert ikke været en særlig stor løgn øh, fordi jeg prøver så vidt muligt At sige sandheden, og selvom Ja, det ved jeg ikke, jeg tror bare, jeg er, jeg er nødt til et stadie Hvor at lidt lige meget, hvad sandheden er, så er det aldrig fordi de mennesker, der rundt omkring en, kommer til at dømme en særlig alvorlig. Se, o, det er et farligt sted, at vi har det, det rent fps Fordi jeg har lidt sådan en ø, opfattelse af det, af, at vi så har snakket om, ø, om skuespiller og sådan noget før. Jeg har lidt en opfattelse af verden, som at alle personer spiller hovedrolle i sin egen film. Hvis det ligesom giver mening, ikke? Og så hver eneste gang man får noget at vide omkring en anden person Så hvis øh, Altså selv hvis det er en stor hemmelighed Eller sådan et eller andet Hvis det er noget pinligt Eller sådan noget At jeg sidder og siger Okay jeg tør ikke sige det her til Brian Fordi Brian han tænker Åh oh nej det er bare pinligt Så sagde I Hahaha ha, ha, så griner vi ham Så tror jeg lidt At hvis der jeg fortæller det til Brian Så er det kun pinligt for mig Men det er ikke pinligt for ham Det ved jeg ikke det mening jeg tror ikke, at man dømmer andre folk særlig groft Men man føler, man bliver dømt, hvis man siger noget. Ej, okay. Det er. Det er jeg er 10 ud af 10. Jeg kan ikke forklare mig lige nu. Det ved jeg ikke. Jeg. Okay. Jeg får lige at finde på, et, på et bedre eksempel. Vi finder på et bedre eksempel. Så hopper vi op på hesten, og så finder vi på et bedre eksempel. Jeg har fundet på et bedre eksempel. Eller jeg er ikke sikker på, at det er et bedre eksempel. Men det er, det er endnu et dårligt eksempel, i hvert fald det er nok lidt så dårligt som det andet eksempel. Det er sådan nogenlunde et eksempel. Det er lidt ligesom, øh, hvis I har set award shows og sådan noget, ikke? så bliver der filmet på de forskellige personer, der sidder til det her award show. Og, og, og er blevet nomineret til en eller anden pris. Der er måske tre forskellige personer, der er nomineret til prisen. Og inde i hovedet på dem selv, der sidder de alle sammen og tænker, kameraet filmer på mig. Lige meget hvad der sker. Og så den person, der ikke vinder. Der er jo en af de her personer, en af de tre personer, der vinder. Og han er selvfølgelig glad. og ser glad ud, og sådan, ja, yeah, kameraet er på mig. Øh, jeg er glad. De andre to personer, de gør så meget som overhovedet muligt for også at være glade, fordi de tænker under oh hele verden så lige at jeg tabte. Men hele verden sidder og kigger på den person der vandt. Så jeg tror bare mange mennesker føler at de er i centrum og det er vigtigt. Det er de har gang i, men jeg tror ikke at andre mennesker øh, giver en fuck for for dig. <laughs> Det, det, blev meget, det, blev meget, det blev meget dystert Det blev faktisk rigtig dystert Det var ikke meningen Men det jeg ikke giver det mening Det gør det sikkert ikke Jeg, jeg er ikke sikker på jeg kan forklare det særlig godt Men jeg tror bare at jeg vil have det meget nemmere Ved at sige sandheden hele tiden For jeg tror ikke at jeg lyver særlig meget Rent generelt Jeg prøver i hvert fald At lyve så lidt som overhovedet muligt Lige meget Hvor pinligt det nogle gange er Så tror jeg også at folk sætter mere pris på det i længden Jeg tror egentlig at folk har det Folk har det bedre med at du siger noget Som er sådan lidt akavet Men, men sandt end noget som folk godt ved er løgn Ja Kænne mening? <laughs> det, det er et rigtig godt spørgsmål Jeg er rigtig dårlig til at besvare det <laughs> det, det er jeg smukket af Og oh, det er til gengæld noget meget fedt landskab Åh, oh, der er islandskab Åh, oh, jeg troede slet ikke der var is i det her Eller sådan snillandskaber Åh oh, det, det kan blive spændende det her Det tror jeg, jeg tror de kommer til at se mega fedt. ud Åh, oh, er, det, er det sådan noget Åh, um... oh, det skal vi sikkert have med det her sten For det er sikkert sådan noget sten der ikke er andre steder fordi det er sådan noget issten Og det er blot. Jeg ved ikke hvad der er blot i mit hus Glider jeg på det? Nej, det tror jeg ikke Jeg tror jeg ikke jeg glider på det Okay, det er bare en slags sten Men vi tager det med alligevel Okay, skal vi tage et øh, sidste spørgsmål? Jeg tror også at den her video er ved at blive små lang Det er også fordi jeg skulle bruge så lang tid på at svare på et spørgsmål Som jeg alligevel ikke rigtig fik svaret særlig ordentligt på <laughs> Hvor mange subs har du mistet nu hvor YouTube har fjernet alle inaktive brugere? Det var Magnus Christensen der, burde, der spurgte om det og jeg, øh, hvis der er nogen, der ikke ved, hvad der skete, så er det YouTube. Jeg er ikke sikker på, at de fjernede inaktive brugere, faktisk. Jeg tror bare, der var en fejl i den måde, de talte subscribers på. Fordi hvis der var, at man kiggede ind under ens øh, sådan analytics, som er sådan noget youtube kanal til rådighed, hvor de ikke kan kigge på, hvor mange subscribers, der er, de har fået i sidste lange stykke tid. Så var der ikke nogen af de tal, der blev ændret. Det var ikke fordi, den gik i sådan et stort minus, øh, da der lige pludselig blev øh, mere eller mindre fjernet subscribers i går så ind. Jeg er ikke sikker på, det er det, der er sket, men øh, jeg mistede 1200, og jeg, det ved jeg ikke. Jeg er egentlig sådan, øh, det giver ikke rigtig mening at sige som YouTuber, hvis man ikke ved noget om YouTube. Altså, jeg tror, det, det vil nok komme bag på nogle af jer, når man sidder og siger det, men subscriber på en YouTube-kanal er fuldkommen lige meget. Sådan, i store træk. Fordi, du kan ikke bruge dine subscribers til særlig meget. Det eneste, man rigtig kan bruge sine subscribers til, det er, at man kan fejre, når man har mange af dem. <laughs> og så. Okay, det, det er fedt nok lige at have, øh, hvis man får 100.000, så man kan få den der playbotten, eller 1 million, så man kan få en endnu større playbutton eller 10 millioner, så man kan få en kæmpe playbutton <laughs> Diamond. <laughs> så. Øh, så, øh, så er det meget cool. Men ellers så kan man egentlig principielt set kun bruge subscribers til. Øh, hvis der man skal ud og lave sponsorater med virksomheder, så ser det meget godt ud, at man har et ret stort potentielt. Publikum som kan se ens video Men øh, se på selve YouTube Der betyder det ikke særlig meget Og det er ikke en særlig god måde At måle på Åh oh, der er en village Ej, hvor Det er ikke en særlig god måde at måle på Om en kanal gør det godt i øjeblikket Eller om en kanal ikke gør det særlig godt Der skal man ind og kigge på visninger Man skal ind og kigge på visningstid Og man skal ind og kigge på Hvor ofte der bliver uploadet Og der er en masse andre faktorer som, øh, som spiller ind Åh oh, der er jeg lige ved Oj, det er det her vand igen som ser godt ud Fordi det er sådan halvt nede Nej, vi skal lige have, vi skal have et billede af den vildes der. Det bliver vi nødt til. Jeg bliver nødt til at have et billede. Fordi vi skal bruge et thumbnail. Skal jeg være på min hest? Jeg skal ikke være på min hest, fordi så står hesten i vejen. Øh... det der er mit billede. Det er et godt thumbnail. Det bliver godt. Det var det, I trykkede på, da I kom ind på den her video. Det blev jeg glad for. Øh, men nej, jeg mistede 1200. Og det er... Jeg ved faktisk ikke rigtigt, om det er sådan 1200, der, der bare ikke bruger kanalen mere, eller om det var fordi de talte forkert, eller hvad det var. Men ja, øh jeg overlever nok. <laughs> jeg er bare glad for, at folk stadig ser med. Oh, okay, så der er nogle, øh, nogle herinde. Okay, de her villagers jeg de trade med andre ting? Øj, oh, hvad er det her? Nej, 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 nej. Den. Haps. <laughs> og, og herover en mere. Nej, haps. <laughs> Sådan. <laughs> dem snupper jeg lige med dem her. <laughs> jeg låner lige. Okay, det her vindue, det har jeg heller ikke brug for i længden. Og dem her, dem har jeg heller ikke brug for mere. Okay, det er næsten fuld øh, fuldt table setup, jeg har her. Ja, ja, det er slet ikke dumt. Så skal vi lige se. Øh, eller det er halvdelen i hvert fald. Hvor er den villager hen? Kig han bare ud? Han er hernede. Hvad her kan du trade? Papir, det virker ret meget som, øh, som en helt normal villager fyr. <laughs> deres farm her har det til gengæld lige så godt. Og oh, lad os tage det her med. Så kan vi øh, lave en farm. <laughs> jeg, har, jeg har lidt dårligt med, at jeg bare kommer og ødelægger alt i deres by her. Men, øh, de ser ikke ud, som om de har det særlig godt i forvejen. Jeg, jeg, tror ikke, de ville klare den i længden alligevel. Hvad med dig her? Har du også... Øh, du har et eller andet andet. Det er sådan en ny ting. Oj, er der strøm i det vand her, der er med, lavere? Prøv at se her. Jeg rører intet på min keyboard lige nu. Jeg sidder med begge hænder op i luften. Det kan I ikke se, men det gør jeg. <laughs> så man bliver ligesom taget af strømmen. Nej, så er der sådan en vandfald. Nej. Jeg elsker det her spille. Jeg synes, det er så pænt. Jeg skal også ud og have fat i nogle af de der farverige træer lige om lidt. Vi skal bare lige se, om der ikke er flere øh, eller andet sted. Så jeg ikke, der bare røvler Okay, der er altså virkelig noget galt med den her by her. Der, den er sådan halvt blevet oversvømmet af alt og alle lige pludselig. Slet ikke særlig godt, det her. Okay, der er flere afgrøder heroppe. Dem tager vi med. Det her ligner også noget, vi kan blande noget, der er rigtig godt. Åh, oh, øh, jeg har ikke plads til det. Ind med alt det her. Sådan der, ind med det. det. Og så kan vi tage det. Inden der er det de spawner. Og så kan vi lave vores egen farm af det her. Det er bambus. Åh. Det her er det tør jeg ikke at begynde at ud, udtale det der. Zucchini. Zucchini. Ja, det. <laughs> det bliver vi også glade for. Okay, der er flere bogrevler. Det vil vi gerne lige have inden vi smutter herfra. Mm. Vi kan tage flere af dem her med. Ej, man kan sikkert lave dem ret billigt. Nu laver vi også lige byen så se pænet ud her. Med flere bogreoler. Jeg skal bare lige fælde nogle træer, så kan jeg øh, sikkert lave et lille enchantment setup. Selvom så skal jeg gå og fjerne det og sådan noget hele tiden. der er også nogle kartofler. Det vil vi gerne have med. Og det er det med. Gulåder. Hop, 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 hop. Men kan vi gå og spise allerede lige nu. Er de gode? Hvad giver de her mad? De giver kun en halv. Så de er ret dårlige. Vi tager dem alligevel. Hops. Sådan der. Har det hele med? Det ligner, at det hele med. Lad os lige smide alt det her ind Bum. Det vil vi nemlig gerne have med tilbage. Et par guldrødderne kan vi godt gå og spise. Men vi skal have nok til at lave en farm, når vi kommer tilbage. Nå, men jeg tror egentlig bare, at, øh, at det er mere eller mindre den her by her. Og jeg tror, at det er mere eller mindre de spørgsmål, jeg vil tage for nu af. Jeg øh, tror, at vi fortsætter på eventyr i næste episode. Og forhåbentlig finder nogle flere forskellige slags træer. Og forhåbentlig kan svare på nogle flere spørgsmål. Og alt muligt andet hyggeligt. Og øh, Ja. Yeah. Så kommer vi videre og tættere på at få bygget huset. Er det bare uk, det her? Det er bare uk. Okay. Det er lige noget bare. Bladene er en helt anden farve. Det kan godt være, at skal vi have nogle af de blade med tilbage. Så skal vi bare have noget jern. Hmm. Okay. Det kan godt være, at jeg graver ned, og så jeg kan finde noget jern på et eller andet tidspunkt. Sådan, så vi lige kan få noget af det med tilbage også. Det ser nemlig ret pænt ud. Og de her saplings her. Hvis det er en sapling. Det er ikke sikkert, det er det. Det tror jeg ikke, der. Okay. Nå. Ja. Yeah. Jeg tror, jeg vil slutte af her midt ude i ingenting. Og så, vil jeg, uh, så kan vi fortsætte videre på eventyr i næste episode. I skal have mange tak for at sidde med på den her video. Smid meget gerne like, hvis I godt kan lide den her serie. Og så må I meget gerne skrive et spørgsmål, hvis der er, I gerne vil have et spørgsmål med i næste episode. Så tager jeg på spørgsmål, hvis der er et eller andet hyggeligt at svare på, mens der er går. Og ellers så må jeg få snakket lidt omkring gymnasiet. Det vil jeg også gerne lige have vendt det emne nemlig. <laughs> med koren, der faldt ned af vandfaldet i baggrunden. Så takker jeg af. Kan det rigtig godt? Farvel.